Glædelig tredje søndag i advent. I går fandt de endelig den mystiske videnskabsmand, men han virkede nu lidt underlig og hemmelighedsfuld. Yes, så er vi tilbage igen i professor P's laboratorium, eller hans sådan stue. Ham fandt vi jo i sidste afsnit. Det var ham videnskabsmanden, vi ledte efter. Han var lidt underlig i går. Han skrev noget med, at nu måtte vi se, hvad der skete, eller hvad der sker i morgen, skrev han, som så i dag. Så nu venter vi sådan set bare på, at han skriver et eller andet. Og det gjorde han nu. Der er noget, jeg skal vise jer. Følg med. Okay. Vi går med ham. Klart. Kom du, Lene? Ja. Der kommer robotten. Vi har fået en gæst mere. Skår den. Det er rigtig robotsprog. Der kom Buller. Hej Buller. Jeg ved ikke, hvordan han er kommet derhen, men han må have fundet os. Han må snuse sig frem. Okay, vi skal ned i hans springvand, simpelthen. Er du med, Helene? Ja. Ja, vi følger bare med ham. Du går helt ind i mig. Hov. Det kan du bare godt med. Okay, det er sådan helt højteknologisk, det her med lys og det hele. Fantastisk. Så kan man se, hvor man går. Men det skulle vi have haft hjemme med vores borg, træborg. 10. 10? Hvad med 11? 10. Er Bulle også med? Jurit? Det ved jeg ikke. Ja, han løber derom. Okay. Hvad er det for et rum? Stil jer på knapperne. Okay. Det skete i hvert fald et eller andet derovre. Det ligner en portal af en art. Helena, jeg kan ikke anbefale at gå derind. I Mars indre. Okay, så denne først til Mars indre. Hvad skal vi derinde? Hvad sker der for Buller? Han blev helt mørk. Buller prøver at gå ned fra platformen. Det ved jeg ikke, han er bare lidt mørk endnu, jeg ved ikke hvorfor. Det kan være fordi der er mørkt hernede, eller? Ja, men I skulle da ikke så mørke. Lige meget. Lige meget, køb bare den. Jeg gider snart ikke sige det mere. Der skal I finde et sværd, som sætter ild til alt, som klingen rører ved. Okay, skal vi bare gå derind? Vi. Ja, okay. Okay. Så, hvordan kommer vi tilbage? Han har måske også bygget en portal i den anden side, det ved jeg ikke. Jamen det kan da godt være. Han har lige været en tur på Mars. Hvordan skal han ellers kunne have... Det skal vi... Han har bare gerne af med os, det er derfor han sender os til Mars. Nej. For helvede, Helena. Ej, men dummer bliver man snart ikke. Det var da helt vildt. Han svarer ikke rigtigt. Tror du godt, jeg kan ødelægge en af siderne?
Det er jo så det. Det lyder det. Så. Du ikke. Sæt en portal deroppe. Vi kan komme tilbage med. Det har du, Felix. Nå, ja, okay. Jamen, så farvel da. Okay, jamen så skal vi. Tak. Hvorfor den lige var det? Altså en god rejse. Skal vi hoppe dig en buller? Helene er allerede smuttet. Ja, okay. Ja, det er jo den samme portal igen, bare på den anden side. Jamen, så er det kun en vej ud. Nej, det var ikke den der vej. Okay, så vi har... Altså, han sagde godt nok, det var Mars kerne, men større havde jeg dog forventet, den var. Prøv lige at se de her sten, det er helt røde. Hvad med dem her? Det ved jeg sgu ikke. Nå, vi skulle finde det der svær. Okay, vi skal der på en måde. Wow, der var... Lava, hjælp! Ikke alle vores ting. Nej, for fanden. Bruder, du skulle vel ikke have en pickaxe på dig, vel? Jo, det har jeg. En deer pickaxe, what the fuck? Han har været hen og hugget den fra hurene, det tager jeg ved med. Nej, jeg har en på mig. Og jeg har en sten. Lol. Okay. Ja, du har en sten, flot. Hvorfor? Nej, jeg har sten pickaxe. Du sagde, du ikke havde nogen. Nå, Bulle han... Det havde jeg alligevel. Bulle han havde en diamant, så... Okay, vi skal lige have noget færdigt noget sten, så vi kan komme op. Jeg tror 30 nok. Hvad er det her? Godt spørgsmål. Det er heller værd med at hugge det. Hvis nu det ser jeg ikke så... Kvarts, hedder det. Okay. Vi skal op. Jeg havde også nogle sten. Helene, der var lava der. Jeg siger, nu er det godt, at Fuller han stoppede den pickaxe, hva'? Okay, lad være med at grave ud i siderne. Jeg tror, der er lave. Ja. Er du med, Helena? Ja. Nå, så spændt sikkert se. Den er kan jeg godt have. Fuller han kom hurtigt op. Wow. Hvor henne? Okay, der lever åbenbart et monster op på Mars. Kom med herop. Kom nu med herop. Hvorfor? Sådan. Hvorfor wow. Du buller af? Her. Lol. Hvor? Hvad? Han forsvandt lige. Okay, pas på den der... Nå, her. Au. Wow. Det virker ikke så godt. Nå, nu kom Bulle tilbage. Vi skal bare væk herfra. Vi står midt ude på en ø inde i Mars kerne, og så kan vi ikke engang komme ud. Hallo, Helene, har du ikke flint and steel på dig? Den der, som
Den mistede. Den der power tool, satans. Buller? Jeg står ude i lageren. Har du flere ting på dig? Vil det gør du ej? Jo, jeg kører. Buller, du skulle vel ikke have fået mine ting? Fordi der har jeg både en flænde af stil og en pind. Og hvad hedder det? Pind, det er sådan et tryllest... Okay, der har vi min. Øj. Den her kan vi få meget godt ud af. Og Helene, der har vi din flint and steel her. Prøv at skud. Jeg vil se en fireball. Prøv at skud med den. Ikke efter mig. Prøv at skud med den. Det er nok ikke den rigtige. Mm. Så lige, hvordan kommer vi væk herfra? Jeg har lavet noget her. Ja, okay. Buller, tror du ikke, du vil... Det er fordi, jeg Buller, er tror du ikke, du vil kunne snuse dig frem til det, der svært? Buller, du skal i den anden retning. Og Helene, hvis du var så klog, så ville du ikke sige, at vi skal den vej. Var det ikke Nej, vi klipper bare det. Hvor forsvandt Buller han nu? Kig også lige før. Jeg lige prøve at sætte min renderingsafstand lidt op. Og den kan ikke komme længere op. Hva? Han går derover et eller andet sted. Helena, måske kunne han snuse sværet eller et eller andet. Wow. Vi bygger sådan en bro. Lige for bygget den her bro. Hvor langt er vi? Bulleren står der og venter fint nok. Ej vel. Hvor så? Pas på Helene. Au. Kernen af Mars. Hvordan har ham videnskabsmanden fået stillet den anden portal op? Nå, men nu må vi se, om de tre kan finde svaret.